Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. I dag sidder jeg og pusler lidt med nogle knaphuller. Knaphuller er nogle gange sådan lidt det sidste, vi skal lave på et flot resultat, vi har syet. Og det skal bare være i orden, når vi skal lave knaphuller. Heldigvis er maskinerne super gode til at lave dem i dag, så de bliver ens hver gang. Men der, hvor der faktisk er en ekstra fin funktion, det er, når vi skal lave for eksempel i noget elastisk materiale, eller det kunne være i en flot frak, hvor vi vil have en flot forhøjning på knaphullet. Så er der mulighed for at lave det, der hedder indlægstråd. Og det skal jeg vise jer, hvordan man laver et knaphul med indlægstråd. Prøv at komme. Jeg tror, at de fleste af jer kender den type knaphul her. Se, det her er jo sådan et strækmateriale. Og jeg har lavet en ombukskant her, hvor jeg har fliseline indeni. Men alligevel, når knaphullet kommer i brug, jamen så får vi det her gabende, flagrende knaphul. Og derfor så er det en god idé at lave en indlægstråd i knaphullet, så det er indlægstråden, der ligesom bærer og holder knaphullet samlet. Så jeg har mit almindelige knaphul her på skærmen, jeg har valgt, og i den længde, jeg skal bruge det til knappen. Men det, jeg så skal, det er simpelthen, at jeg skal have lagt den her indlægstråd ind. Og der vælger jeg en tyk tråd. Det kunne være en knaptråd som her fra Gütermann, eller det kan være en denimtråd, altså en tråd, der er ret tyk og fylder. Tråden skal ikke trådes i maskinen, den skal lægges i trykfoden, så man ligesom får lavet en ring af tråd med knaphullet ovenover. Og på de her trykfødder, der er der simpelthen sådan en lille tap, her på bagsiden, det her det er en FAF Expression, jeg sidder ved, men det gælder hele FAF-serien. Der har vi den lille tab her bagpå, og så har vi en slis her foran. Og der skal vi simpelthen have lagt vores knaptråd ind. Så jeg har taget sådan en cirka 25 cm sytråd, og så hægter jeg det på den lille tab her. Så hænger det rundt om tappen, og så skal den ligge her ned under banen, hvor vi skal sy. Og så op i denne her slis. Skal jeg lige have sat trykfoden på igen. Så, det er lige at styre trådene her. Det hjælper, hvis man laver sådan et lille kryds her over slisen. Sådan her. Og så skal jeg så have placeret, jeg har selvfølgelig normalt en markering af, hvor mit knaphul skal være på min stolpe. Og så laver jeg knaphullet, som jeg sædvanligvis gør. Og hvis du skal se lidt mere grundigt en video om at lave knaphuller, så finder du også en video på vores YouTube om det. Sådan der. Og så syr jeg nu knaphullet, som kommer til at ligge hen over indlægstråden. Så det spor, indlægstråden ligger i, det er simpelthen lige placeret i midten af transerne, der kommer her med knaphullet. Jeg syr hele knaphullet færdig. Maskinen stopper jo selv, når den er færdig. Jeg slipper lige tråden, for vi har nok at styre på her. Sådan her. Og så skal jeg lige have tråden af tappen herhenne bagpå. Se, nu har jeg et knaphul her, hvor der ligger en ring af tråd indeni. Og så trækker jeg simpelthen i trådene her. Lige fange. Så kan jeg trække slissen til her. Sådan her. Og så skal jeg have knaphulstråden om på vrangsiden. Og der bruger jeg lige en lille synål her. Ja, det er en skam, der ikke er nåletråde på sådan en synål. Sådan
Sådan der. Og så sætter jeg simpelthen lige nålen i her for enden af knaphullet, lige helt tæt på. Og trækker tråden om på bagsiden. Og så binder jeg lige et par knuder, så jeg er sikker på, at ringen inde i knaphullet ikke kommer til at vokse. Altså denne her tråd, den angiver nu knaphullets fuldstændige størrelse. Og så tager jeg lige hver enkelt tråd for sig og trækker op igennem, jeg kalder det jo larverne, de her små knaphulsting, der ligger på hver side af knaphullet. Og så kører jeg lige tråden ind igennem stingene her. Og det er bare for at få enden lige hæftet væk. Nu har jeg jo bevidst taget nogle kontraster her, så I kan se, hvad der foregår. Men når tingene de matcher i farven, så sletter det sporene af de forskellige tråde. Sådan er. Så skal det lige stusses rent. Og så skal vi have knaphullet stanset ud. Så nu er enderne trukket ind her på bagsiden. I kan lige se, at de røde ender stritter ud her. Og på forsiden kan man overhovedet ikke se knaphulstråden. Det giver en flot forhøjning, og det er det, man har glæde af, for eksempel på uldfrakker og sådan noget, at det giver en mere fed udtryk af knaphullet på retsiden. Så man kan lave det for et syns skyld, men her i det elastiske materiale, der bliver det simpelthen også en hjælp til at holde styr på knaphullet. Så nu standser vi det ud her. Bruger lige mit lille klore stansejern, så jeg får et rent og lige snit. Og så har jeg nu et knaphul, som hvor den ring af tråd bliver ved med at holde. Altså den kommer ikke til at slå og bule, som det andet knaphul gør. Jeg kan simpelthen ikke få den til at vride på den måde, som det her det kommer til at gøre, fordi at den ring af knaphul holder fasongen. Det er ikke den ring af knaphul. Den ring af tråd inde i knaphullet holder fasongen på knaphullet. Så øv dig i det. Det giver en super god effekt og et flot resultat i nogle fine, jævne knaphuller. Når man har andre maskiner, så kig efter det på din knaphulsfod. Det er simpelthen denne her lille tab her bagpå, og sliserne her foran, vi bruger. Her er det forskellige Husqvarna og Faftrykfødder, som alle har tappen her til at sætte indlægstråden på. Bare ud og prøv. Lav en test. Det er en rigtig god ting i den prøve, du skal sy i, så er du sikker på, at du kommer godt i mål. Rigtig god fornøjelse.